Lad os lige prøve at se på den her grænseværdi, hvor vi skal se på, hvad sker der, når x går mod 0 fra den positive side. Det betyder det lille plus heroppe. Havde der stået minus, så var det, at x skulle gå mod 0 fra den negative side. Det udtryk, vi skal se på, det er 1 delt med x minus 1 delt med sinus til x. Så lad os se, om vi kan få gjort noget ved det her. Umiddelbart så ser det ud til, at det her udtryk kommer til at opføre sig mærkeligt, når vi kommer tæt på x lige 0, fordi så har vi 1 delt med 0, altså en eller anden værdi, der bliver der går mod uendelig, og 1 delt med sinus til x, jamen det er også en værdi, der er omkring 0. Så vi har egentlig to størrelser, der måske bliver cirka lige store, men det er jo det, vi skal finde ud af ved at se på grænseværdien her. Så det første, vi gør, det er at bruge almindelige brøkregneregler til at få sat det her på en fælles brøkstreg, og så lad os se, hvad der kommer ud af det. Vi har stadigvæk, at grænsen er x går mod 0 fra den positive side. Og så forlænger vi den første brøk med sinus til x, så det bliver noget med, at vi har sinus til x foroven delt med x gange med sinus til x. Og så har vi minus, og så den anden brøk herover skal forlænge med x. Så der rører et x op foroven. Vi har stadigvæk x gange sinus til x nede i nævneren. Så lad os se, hvad vi kan gøre ved det her udtryk. Først og fremmest så kan vi prøve at sætte x lige 0 ind i udtrykket, og så har vi 0 minus 0 delt med 0 gange med 0, og det fungerer bare ikke. Altså 0 delt med 0, det kan vi ikke håndtere. Men det betyder også, at vi har et tilfælde, hvor vi har en brøk, hvor der står 0 op i tælleren og 0 ned i nævneren, når vi indsætter grænsen, og det betyder, at vi må bruge L'Hopitals-regel. Så vi tager fat i L'Hopitals-regel og prøver at anvende den. Stadigvæk samme grænse, men så skal vi tage den afledte både for oven, og så den her sinus til x minus x delt med, og så skal vi have den afledte af produktet hernede med x gange med sinus til x, sådan her. Lad os se, om vi kan få forsimplet det her en lille smule. Grænsen, det er stadigvæk det samme. Sådan der. Og tælleren, den er lidt lettere at håndtere. Vi skal differentiere sinus til x, det bliver cosinus til x minus 1. Fordi navnet af x, det er 1. Og når jeg skal differentiere nævneren, jamen så er det bare at gå i gang med at differentiere x. Det giver et tal gange sinus til x, som vi ikke differentierede. Plus, og så har vi x, og så ganger vi med sinus, der bliver differentieret til cosinus til x. Sådan her. Så nu har vi brugt reglen en gang, og så lad os se, jamen, hvad sker der, hvis vi sætter grænsen ind. Sætter vi 0 ind i stedet for x, så har vi cosinus til 0. Det er 1 minus 1, det vil sige, at vi får 0 for oven. Og nede for neden, der har vi 1 gange sinus til x. Hvis x er 0, så er sinus til x 0, det vil sige, at den første del bliver 0, plus x gange cosinus til x, hvor x er 0, så har vi 0 gange det her. Vi har faktisk 0 både foroven og forneden. Okay. Vi bliver nok nødt til at bruge L'Hopitals-regel en gang til. Vi kan i hvert fald prøve at se, hvor det fører os henad. Så vi skal tage den afledte. Det der står oppe i tælleren, der havde vi cosinus til x minus 1. Og vi skal tage den afledte af nævneren. 1 gange sinus til x, det skriver jeg altså bare som sinus til x. Plus, og så havde vi x gange cosinus til x. Sådan der. Og så lad os se, hvad der kommer ud af det. Grænsen er stadigvæk det samme. Og så skal vi differentiere udtrykket herop, så cosinus, når vi differentierer den, så giver det minus sinus til x delt med. Og så nede i nævneren, så skal vi differentiere sinus til x. Det bliver så til cosinus til x. Og så skal vi differentiere x gange cosinus til x. Så hvis vi differentierer x først, så har vi bare cosinus til x, der står tilbage. Plus, og så har vi x gange med, og cosinus, der bliver differentieret, giver så minus sinus til x. Jeg bliver ved med at tegne den her brøkstreg for kort. Men nu kan vi heldigvis begynde at
at få kort lidt ud i det her, eller vi kan faktisk indsætte det her udtryk direkte. Så lad os prøve at se, hvad det giver. Op for oven, der har vi minus sinus til x. Hvis x bliver 0, så har vi 0 delt med, og så har vi cosinus til x. Det giver et tal, plus cosinus til x, det giver også et tal, plus x gange sinus til minus sinus til x. Og både x og sinus til x, det går med 0, så det bliver noget med 0 gange 0. Hernede altså 0 delt med 2. Det kan vi godt finde ud af, at det giver 0, og det skulle så gerne være svaret på opgaven her. Vil man verificere det, så kan man jo vælge at tage det oprindelige udtryk og taste ind i MATLAB og se, jamen, hvad kommer der ud af den del. Og det kunne jeg faktisk godt tænke mig lige at prøve. Så jeg starter MATLAB op, og når det er klar, så hopper vi lige over i programmet, og så kan vi få sat de rigtige elementer ind her. Så bare lige ind et fornuftigt sted og få lavet et script. Og sådan der. Så fik jeg udtrykket herop, og så skal jeg lave en function handle til den her funktion, som hed, hvad var det, 1 delt med x minus 1 delt med sinus til x. Skal lige have de her parenteser til at passe. Sådan der. Og prøv lige at bestemme nogle x-værdier ved hjælp af linspace fra 0 til, lad os bare sige, 1. Og så prøv at plotte det og lave lige en figure først. Så må se, hvordan det her ser ud. Okay, den starter med at boxe over, der er nogle matrix dimensions, der ikke stemmer overens. Det er klart med at sætte nogle nuller ind her. Det skal være så punktum delt med. Sådan der. Og så kan vi se, at vi har en linje, der starter med, eller en funktion. Så er det her nede ved omkring minus 0,18, og når x bliver tættere og tættere på 0, så går hele udtrykket her mod 0. Så det er vores startfunktion. Så kan vi prøve at se, jamen, hvad sker der, hvis vi får omskrevet den, og så får differentieret en gang. Så lad os lige se, om vi kan hitte ud af, hvordan det kommer til at se ud. Jeg tager lige udtrykket heroppe fra. Det var vores oprindelige udtryk, vi havde fået skrevet på en bryg. Når vi så fik differentieret den, så blev det til den her cosinus til x minus 1. Delt med. Og så der havde vi så sinus til x plus sinus til x plus x gange cosinus til x. Sådan der. Kalder den lige ff her. Og så kan vi så udvide figuren. Sådan her. Og ideen med den her omskrivning, det er, at de gerne skulle have samme grænse, når x går mod 0. Og igen, så har jeg ikke glemt det der med at sige punktum gange med. Så jeg havde den blå kurve før, ja, det her op, og nu har jeg den orange kurve, som også ser ud til at have samme grænseværdi. Så vi har egentlig ikke fået løst problemet endnu, men lad os se, om vi kan komme det sidste stykke. Så nu laver jeg lige den sidste funktion, der hedder fff, og så skal jeg have sat de her ting ind. Minus sinus til x, som jeg så skal have delt med, og så bliver det 2 gange cosinus til x minus x gange med sinus til x. Ja, det ser rigtig nok ud.
Lad os se, hvordan det ser ud her. Okay. Den sidste funktion, vi har lavet, den opfører sig meget anderledes ude ved x lig 1, men det er vi ikke interesseret i. Det er omkring heroppe ved grænsen, der er interessant. Og i alle tre tilfælde, så opfører de sig på cirka samme måde, når vi kommer tættere på her. Med den ene undtagelse, at vi faktisk er i stand til at gå helt tæt på punktet heroppe. Det var vi ikke med de andre, fordi der havde vi det her med at dele med 0, og der var noget, der ikke fungerede. Prøv lige at ændre en ting, sådan at vi kommer væsentligt tættere på punktet her til at starte med. Og så lad os bare køre hele plottet. Noget af det, man ser ved nogle andre funktioner, man kan køre igennem, ikke lige med den her, det er, at når man har brugt reglen her et par gange, så ser den ud til at flade ud tidligere end de andre kurver. Det er så ikke lige tilfældet her. Men alt i alt så har vi set, at med de her omskrivninger, der opfører funktionen sig stadigvæk det samme i det punkt, vi er interesseret i. Så grænsen er bevaret, og vi har også set, når vi bare har sat talværdier ind tæt på grænsen, at vi så får nogle værdier, der er meget tæt på 0. Så alt i alt så vores undersøgelser i MATLAB, det stemmer egentlig bare overens med det, vi har fået regnet ud i hånden. Så langt så godt.